følsomhedsanalyse i lineær programmering. Lad os antage, at vi har en virksomhed, en landbrugsvirksomhed, som der kan vælge mellem at producere korn og majs. De har nogle begrænsninger i deres produktionsapparat. De har et begrænset areal til rådighed. De har 9 enheder, eller 9 hektar, og kan bruge 1 hektar på korn og 1 hektar på majs. De har arbejdskraftsbegrænsninger, 24 timer til rådighed. Det tager 1 time per hektar korn og 3 timer per hektar majs. De har maskinbegrænsninger, også målt i timer. Det tager 2 timer at producere 1 hektar korn, og det tager 1 time at producere 1 hektar majs. De tre bibetingelser omformulerer vi, som vi er vant til uligheder. Og vi isolerer y, det vil sige, at y skal være mindre end lige med minus x plus 9 for den første bibetingelse. Y skal være mindre end lige med minus en tredjedel x plus 8 for den anden bibetingelse. Y skal være mindre end lige med minus 2x plus 16 for den tredje bibetingelse. Vi har en kriteriefunktion, som der bestemmer dækningsbidrag til samlet dækningsbidrag. 1 hektar korn giver dækningsbidrag på 3.000. 1 hektar majs giver dækningsbidrag på 2.000 kroner. Vi sætter en niveaulinje op og sætter den lige med 0, således der kommer til at stå 3.000x plus 2.000y skal være lige med 0. Så isolerer vi y, og vi får en niveaulinje, der kommer til at hedde y lige med minus 1,5x. Vi tager på normal vis og indtegner vores bibetingelse og vores niveaulinje i et ganske almindeligt koordinatsystem. Det ser således her ud. Vi har de tre bibetingelser til at ligge herovre. Det er den ene bibetingelse, den anden bibetingelse og den tredje bibetingelse. Vores mulighedsområde er det område, der ligger under samtlige tre bibetingelser på én gang. Det vil sige, det er det område, der ligger hernede. Vi har jo selvfølgelig, at x skal være positiv, og det skal y også, fordi vi kan ikke producere en negativ mængde korn eller en negativ mængde majs. Vi har vores niveaulinje kriteriefunktion til at ligge her. Det handler jo nu om at få forskudt den niveaulinje så langt ud som overhovedet muligt, samtidig med at vi stadigvæk har den til at berøre vores mulighedsområde. Vi prøver at forskyde den ud. Når vi har forskudt den ud, så kan vi se, at vi stadigvæk kan forskyde den længere ud, før at den går ud af mulighedsområdet. Der kan vi se, at der rører den lige præcis det hjørnepunkt, som der udgør de to bibetingelser her. Det er der, hvor de to bibetingelser mødes. Vi kan ikke forskyde den længere ud nu. Hvis vi gør det, så går vi ud af vores mulighedsområde, og så er vi ikke i stand til at producere den givne mængde. Vi kan derfor se, at når vi tager det punkt og projekterer ned på x-aksen og ind på y-aksen, kan vi aflæse vores optimale produktionskombination. Vores optimale produktionskombination siger, at vi skal producere 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 enheder af korn og 1, 2 enheder af majs. Det vil sige, at vi skal producere 7 hektar korn og 2 hektar majs. Spørgsmålet er nu, hvis vi ikke er helt 100% sikre på, at vi har et dækningsbidrag på 3.000 for korn eller 2.000 kroner for majs, hvor meget kan de dækningsbidrag variere, uden at det påvirker vores optimale løsning? Altså, vi ved jo, at de to dækningsbidrag er med til at bestemme hældningskoefficienten på vores kriteriefunktion. Vores kriteriefunktion er den, der er rød her. Vi ved jo, at de to dækningsbidrag bestemmer hældningen, og det betyder altså, at hvis det er sådan, at dækningsbidragenes størrelser de ændrer sig, så vil hældningen på vores kriteriefunktion også ændre sig. Vi ved, og det kan vi se som illustreret her, at hvis det er sådan, at hældningen den bliver mindre negativt, så vil vi faktisk have en kriteriefunktion, der kommer til at ligge inde i mulighedsområdet. Og så vil vi kunne forskyde den kriteriefunktion længere ud og finde et andet optimum. I det tilfælde her vil det andet optimum være det punkt, der ligger heroppe, som der er to andre bibetingelser, der sker. Optimum vil komme til at ligge på 2x og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,5 y. Det vil være vores nye optimum. Vi kan altså se, at så længe kriteriefunktionens hældning ligger
således at linjen ligger mellem de her to bibetingelser, så ændres vores optimum ikke. Vi ved, at hældningen på den bibetingelse, vi har heroppe, den er lige med 2. Og vi ved, at hældningen på den bibetingelse, vi har hernede, den er lige med minus 1. Undskyld, hældningen heroppe, den var lige med minus 2, og hældningen hernede, den er lige med minus 1. Det er den viden, vi har. Lad os nu antage, at vi ikke kender dækningsbidraget på korn, det vil sige det, som vi før havde til 3.000 kroner, det ved vi rent faktisk ikke, hvad er. Så det kalder vi A. Det formulerer vi i kriteriefunktionen som f af x, y er lige med ax plus 2.000 y lige med 0. På normal vis så formulerer vi et niveaulinje, hvor vi sætter den lige med 0 her. Så isolerer vi y, som vi er vant til. Vi flytter ax over på den anden side. Det bliver minus. Det bliver minus. Og så dividerer vi med 2.000 for at få 2.000 væk, der står foran y. Det vil sige, y den bliver lige med minus a divideret med 2.000 x. Vi kan se, at den linjes hældningskoefficient, den er altså lige med minus a divideret med 2.000. Hældningen bliver derved minus a divideret med 2.000. Vi prøver at vende tilbage til vores grafisk præsentation her. Det vil sige, at det her det er vores kriteriefunktion, som vi har omformuleret som en niveaulinje. Den fandt vi ud af, at den opad til var begrænset af en linje, der har en hældning på minus 2, og den nedad til var begrænset af en linje, der har en hældning på minus 1. Vi så lige før, at hvis det var sådan, vores niveaulinjes hældning den blev mindre, eller negativt set, altså det der svarer til at være, at den er større end minus 1, så vil vores nye optimum ligge her. Det betyder jo altså, at hældningen på vores niveaulinje, den skal ligge mellem minus 2 og minus 1. Hvis nu vi sætter den lige med minus 2, så ligger vi præcis der, hvor bibetingelsen er. Det vil sige, så kommer vi til at ligge præcis oven i denne her bibetingelse, der har en hældning på minus 2. Hvis nu hældningen den er lige med minus 1, så kommer vi til at ligge præcis oven på denne her bibetingelse, vi har hernede, som der har en hældning på minus 1. Vi kan altså acceptere et dækningsbidrag, som der er bestemt på baggrund af den hældning, som vores niveaulinje har mellem de her to hældninger. Det omformulerer vi som en første grænse, at a minus a divideret med 2.000 skal faktisk være mindre end eller lige med minus 2, men som vi så, minus 2 det er den øvre grænse, og den nedre grænse det er, at minus a divideret med 2.000 faktisk skal være større negativt set end minus 1. Vi prøver at isolere a i de to tilfælde her, og så kan vi se, at a lige med 4.000 og a lige med 2.000, det er de grænser, der er på den koefficient, dækningsbidragskoefficient, som der er på x. Det vil sige, at hvis det er sådan, at a den bliver større end 4.000, så vil vi skifte til en anden optimal løsning. Hvis det er sådan, at a den bliver mindre end 2.000 kroner, så vil vi ligeledes skifte til en anden optimal løsning, end den vi fandt. Det svarer altså til, som i det tilfælde her, at når vi kører den vej her rundt, så kan vi se, at vores optimale løsning det vil være det hjørnepunkt, vi har hernede, hvor vi skærer x-aksen. Vi kan se, når vi kører den anden vej rundt her, så ændrer vi altså også på a, altså dækningsbidraget for korn. Så vil vores optimale løsning være det punkt, vi har her. Hvis vi drejer yderligere ned, så vil vores optimale punkt være det hjørnepunkt, vi har herhenne ved vores y-akse. Så det er altså proceduren for at bestemme det interval, som koefficienten a kan svinge imellem, uden det ændrer vores optimale løsning. A kan altså svinge imellem 2.000 og 4.000 kroner, uden det ændrer vores optimale løsning. På helt tilsvarende vis kan man
gøre det samme med dækningsbidraget for Y. Og i det tilfælde her vil vi så kalde den B. Så der vil vi indsætte 3.000 kroner på A's plads, og så indsætte erstatte 2.000 kroner med et bogstav, der hedder B, og så lave helt tilsvarende løsning. Hvis vi gør det, så vil vi se, at B den kan svinge mellem 1.500 og 3.000 kroner, uden at det ændrer vores optimale løsning.